Ja, nu står vi här på Aalborg sykehus för att demonstrera Pop-Up Hospital tillsammans med Medical Scandinavia. Det är första gången vi sätter upp för sjukhuset, både ledning och de som använder och tekniska personalen. Jeg tror, de fleste, der har en ambulancehal, har en eller anden form for plan for, hvordan kan man bruge det areal i en nødsituation. Vi har forsøgt at tage det måske en lille smule længere og se, hvordan kunne vi gøre det lidt bedre for patienterne. Den løsning, vi kigger på her, det er jo de her Silentia skillevægge, som bliver leveret i kasser, som bliver kørt herned, og så har vi mulighed for at samle det på stedet. Det unika är ju att det är ett modulärt system. Du kan ta emot patienter vid kristillfällen. Det er jo en prøveopstilling af det, der bliver vores kommende nødhospital. Senge, som vi kan stille op, hvis der pludselig bliver et behov for at lave ekstra behandlingspladser. Vi har ju då packat ihop det i en låda där allting ingår. Och sen har vi då samarbeten med andra också så att vi får en komplett patientplats där vi har inte bara väggar utan även försörjning och kanske sängar i framtiden och sådant också. Det har været lidt tid undervejs, hvor vi har haft en rigtig god dialog med Silentia og Medical Scandinavia, og hvor vi ligesom har fundet ud af, hvad er den bedste løsning for os. Det, der har været i den her designfase her, der har vi bedt om, at der skal være gas til rådighed, central gas, og det kører på deres centrale gassystem, hvor det er nødforsynet det hele. Der er strøm til rådighed, og så er der data til rådighed. Det er en mulighed for at lave noget ekstra. Samtidig så er de her pladser, de er placeret lige i tilknytningen til akutmodtagelsen. Det vil sige, at de rigtige kompetencer til at behandle snart hvad som helst, de er også til stede lige omkring de her pladser.